Goddag, og nu er der brevkasse. Jeg læser op. I de 4 år, der har jeg haft den samme kæreste, som jeg holder utrolig meget af, men der har været mange problemer, fordi han har overhovedet ikke lyst til sex. Og vi har haft rigtig mange konflikter i de 4 år, der er gået. Jeg bliver så rasende indeni og frustreret, fordi jeg føler, at jeg ikke er god nok, når han ikke har lyst til mig. Altså, han har haft et tidligere ægteskab, og der blev han nægtet sex af hans tidligere kone. Så derfor har han ligesom besluttet, at han ikke gider at have sex her de sidste 2 år i hans tidligere ægteskab. Så det er ligesom hans beslutning dengang. Og jeg konkluderer så, at han stadigvæk lever i fortiden. Og ligesom ikke kan løsrive sig fra sit tidligere parforhold. Og altså, jeg har 2 piger, og de er meget krævende. De går i specialskole, og det betyder selvfølgelig, at der er mange konflikter og turbulens derhjemme i vores hus. Og selvfølgelig bliver vores humør påvirket, og jeg brokker mig, når han afviser mig konstant. Så brokker jeg mig simpelthen. Vi elsker hinanden utrolig højt, men han vil ikke snakke om sex. Og at komme hos dig eller hos en anden er no-go. Altså, pigerne skal nu på en anden skole og efterskole. Så har du nogle forslag til, hvordan vi kan løse vores konflikt? Fordi det er virkelig noget, der slider på mig. At blive afvist konstant, og selvom jeg elsker mig over hele verden. Og han vil ikke have, at jeg skal gå, fordi han elsker mig meget højt. Så han tror på, at det skal nok løse sig. Det tror jeg ikke. Ja. Jeg kan godt forstå, at du har sendt mig det her brev. Og faktisk super godt, fordi der er rigtig mange, som skriver til mig om sexlyst. Men det er mest om kvindernes sexlyst. Og ikke om mændenes. Så det er jo stadigvæk lidt tabu. Mændene kan også godt have mindre sexlyst end kvinden. Så det er rigtig fint, du skriver til mig. Ja. Og jeg kan se, at du virkelig gerne vil, at tingene skal blive bedre. Og det er derfor, du har skrevet til mig. Selvom du ved, at din kæreste ikke vil komme ud og søge noget hjælp i parterapi eller lignende. Selvfølgelig er det vildt frustrerende for dig, at han ikke har lyst til sex. Og du ligesom sætter det lighedstegn mellem det, at han ikke har lyst til sex, og det, at du ikke er god nok. Det er ligesom meget klassisk lighedstegn. Og det forstår jeg godt, du gør. Du sætter det lighedstegn. Det er meget naturligt. Det der med at føle, at han har lyst til sex, så er det fordi, jeg er lækker. Men han har ikke lyst til sex. Er der noget galt med mig? Har jeg gjort noget forkert? Er jeg ikke god nok? Så bliver man usikker. Det er klart. Men det er bare ikke godt at sætte det lighedstegn. Personen, som ikke har lyst til sex, betyder ikke, at du er gal, at der er noget galt med dig. Men det lighedstegn sætter vi. Og vi overfører lidt ansvar over til den person, som ikke har lyst. Så er der noget galt med mig. Men det at have lyst til sex, ikke at have lyst til sex, har ikke noget med dig at gøre. Du kan være så lækker og dygtig og pragtfuld, og så alligevel har han ikke lyst til sex. Det kan man sagtens. Så hans lyst ligger et eller andet sted. Og der kan være mange årsager og muligheder, som man kan pakke op og finde. Så du skriver, at før i hans tidligere ægteskab, der er han blevet afvist af hans kone, og han har så besluttet sig for ikke at have noget sex. At det er lige meget de sidste 2 år, og det mener du, han har overført til jeres parforhold. Det er muligt. Måske er der et eller andet mønster i hans hverdag. Et mønster, som popper op. Så dengang han plagede om sex i hans tidligere forhold og blev afvist, så er der kommet et mønster inde i ham i forhold til at være utilfreds og konflikter og mønster omkring ikke at være god nok,
noget, du også kan genkende. Nu i jeres parforhold, der har I 2 piger, som fylder meget, og der er mange konflikter, og du brokker dig, når han ikke har lyst til sex, og du brokker, og han trækker sig. Så det mønster popper op inde i ham fra det tidligere ægteskab, mønster omkring konflikt, som popper op i jeres parforhold. Jeg ved godt, det ikke er det samme. Altså du vil gerne have sex, nu er det ham, der ikke vil. Men inde i ham er der et mønster, som gør, at han sætter lighedstegn imellem noget, der ikke er godt. Det betyder så, at man ikke lyst. Det kan være en mulighed. Det andet er også, at hvis en mand gentagne gange bliver afvist for sex, så siger man siger egentlig, at mænd, deres kærlighedskanal ligger igennem sex. Og den måde, som de viser kærlighed, det er igennem sex. Så når han dengang blev afvist flere gange, og han ikke følte sig god nok, det har han så ligesom gemt i sig, så han har fået lidt mindre selvværd, mindre tro på, om han er god nok, og hvorfor vil du ikke have sex med mig, og nu er han så sammen med dig, og den selvtillid, selvværd har han ikke fået bygget op, den der, at han er god som mand, god, lækker og dygtig, og alle de her rare ting, det er ikke bygget op endnu. Så. Og også det der med, at om han kan levere varen, det som du gerne vil have, det tror han ikke på indeni. Så det kan ligesom sætte mønster i ham. Og i jeres parforhold, der lyder det som om, at der er meget brok. Så det giver også en følelse af, at man ikke er god nok. Han kan give dig glæde og velvære, og når I har haft konflikter med pigerne, og du er træt og sur, og så føler han, hvordan kan han gøre dig glad igen? Så han føler sig meget frustreret, og at han ikke er god nok. Plus, når han så også hører dig brok, så bliver han mere og mere tilbagetrukken. Fordi du er jo ikke tilfreds med mig, så hvordan kan jeg så give dig noget? Så. Ja. I er kommet i en virkelig, virkelig dum, ond spiral, som I simpelthen ikke kan komme ud af. Altså, når de der 2 piger skal på anden skole, om det så vil hjælpe din mand, der siger, at det skal nok komme, og du tvivler, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke svare på, om når de der 2 piger rejser ud på en anden skole, om der kommer mere ro, der bliver mindre konflikt i huset, og I bliver mindre trætte og mindre i dårlig humør. Om det så vil hjælpe, om det vil give mere lyst, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke svare på. Men jeg kan sige, at hvis I gerne vil have, at tingene skal laves om, så er I nødt til at gøre en indsats. I kan ikke bare sige, at det kommer af sig selv. Det kan I ikke. Du har taget et lille skridt, og det er at skrive til mig, og det er rigtig fint. Du er frustreret. Du vil så gerne elskes. Og så derfor plager du og brokker. Han er frustreret. Han vil også gerne elskes. Og derfor trækker han sig. Så I 2 vil jo gerne det samme, at blive elsket. Men I kan simpelthen ikke finde ud af, hvordan I skal mødes. Du siger, at man har sagt, at han ikke vil komme hos mig eller hos en anden terapeut. Og jeg tænker, han er ikke klar. I lang tid har han følt, at hans seksualitet indeni er noget, der hedder no-go. Så han føler, at hans seksualitet er lige med brok, konflikt og afvisning. Og så lukker han ned for hans seksualitet. Det bliver simpelthen lukket ned og gemt væk. Og passer på sig selv, passer på hans egen kærlighedskanal. Så derfor er det svært for ham at snakke om det. Fordi han føler sig angrebet af dig og hans tidligere kone. Så. Du kan vælge at tage til samtale alene,
Fordi når bare den ene part tager til samtale og kommer tilbage i parforholdet, så vil det påvirke den anden partner. Det kan ikke undgås. Når man ændrer adfærd, så vil det påvirke partnerens adfærd også. Altså, jeg vil egentlig gerne sige, i et par, og du er voldsomt ulykkelig, fordi du ikke får det sex, du gerne vil have. Og det er selvfølgelig også et problem. Og faktisk er problemet for jer begge to. Fordi det påvirker jer begge to, påvirker jeres parforhold, at den ene ikke er glad. Og selvfølgelig, at sexlysten er et ansvar på den anden, det kan vi ikke, men det er et fælles problem. Det er ikke sjovt for dig, det er heller ikke sjovt for ham. Og det er heller ikke sjovt for dig at være den, som savner sex, og det er ikke sjovt for ham at være den, som ikke har lyst til sex. Så I begge to har noget kørende, der skal løses. Og det slider på jer begge to. Så hvad er det, han ikke vil snakke om? Tror han, at det er flovt, at du har mere lyst til sex end ham? Føler han det måske, det er unormalt? I er nødt til at snakke sammen om, hvad er det, som gør, at han har mindre lyst til sex. For han er ikke unormal. Mænd kan have mindre lyst til sex end kvinder. Det findes der flere steder. Snak med hinanden om, I har brug for at finde vej sammen. Finde en løsning sammen om jeres fælles problem. Det er muligt. Der er andre mænd med lavere sexlyst, der også har fundet en løsning. Hans vilje til at ændre situationen skal være der. Han skal have lyst til at gøre en indsats for problemet sammen med dig. Det er noget, I to skal arbejde sammen om. Det er ikke hans problem. Det er ikke kun ham, det handler om. Det er et fælles problem. Det handler om jer begge to. Det begge to har et ansvar for at lave tingene om. Du kan sige til ham, du også godt ved, at du har nogle ting, du skal lave om. Så han er klar over, at det ikke er ham og hans problem, men et fælles problem. Du er faktisk nødt til at få italesat problemet af det her fælles problem. Der er 3. Den ene, at I ændrer det sammen. Den anden, det er, at du lader som om det problem ikke er der. At du ligesom accepterer, at sådan er livet. Jeg er nødt til at bare leve med det. Der er ikke noget problem, fordi du har accepteret, at han har mindre lyst til sex. Sådan er det. Slut. Og så kører livet. Den tredje mulighed, at du ikke kan acceptere det. Du kan ikke leve med det. Så er du nødt til at gå. Når du gerne vil snakke med din mand, så kan du ikke true ham. Hvis du ingenting gør, så går jeg. Nej, sådan skal det ikke være. Det skal ikke være noget, hvor vi truer. Men det er vigtigt at få sagt til ham, at han skal være klar over, at du rigtig gerne vil lave noget om i dit parforhold. Og du gerne vil, at I to skal finde en vej sammen. At det er et fælles problem. For eksempel dit bidrag, som jo egentlig måske også handler lidt om kommunikation, hvordan du bitser mod ham, at det kan du ændre, samtidig med at han har nogle ting, han kan ændre, og så mødes på den her måde. Du er nødt til at fortælle ham, hvorfor du gerne vil blive i parforholdet. Du godt kan lide ham, og hvad er det, du værdsætter hos ham, og hvad det er, du værdsætter i jeres parforhold, som gør, at du faktisk ikke har lyst til at gå. Du vil gerne blive. Fortæl om alle de her positive ting, som du kan sige til ham om jeres parforhold, og om hvad du føler for ham. Og at han ikke er unormal overhovedet. Der er ingenting at være flov over. Det kan sagtens løses. Der er altid en årsag bag lav sexlyst. Det er der altid. Og det kan I finde sammen. Hvis du oplever, at han ikke viser den her vilje, og ikke ser det her som et fælles problem, så er du nødt til at overveje, om du skal gå til 2, som hedder accept, eller om du er nødt til at gå. Der bliver jo lidt
ændringer her nu, hvor pigerne er væk, så er der færre konflikter i hjemmet. Måske giver det mere luft i jeres hverdag, og lidt bedre humør til jer to. Og i den tid kan det måske være nemmere for jer at snakke sammen, at I har mere energi til at snakke sammen. Så mit råd til dig er, du skal gøre det tydeligt for ham, at du savner ham, og at du ser, at det er et fælles problem. Ikke noget med at true, men med at være ærlig og få sagt det til ham. For ellers er du aldrig skrevet til mig. Du kan eventuelt vise ham det her brev, som du har skrevet, og som jeg har svaret på. Det andet råd, du skal give ham det, du savner. Du savner jo faktisk berøring. Du savner det intimiteten. Giv ham det, uden at bitse, og jeg vil have, men mere giv. Og hvad savner han? Det må du spørge ham om. Vi kan ikke vide det, før man spørger. Og så giv ham det, han savner. Og så er det også at øve jer i at være mere intime, uden at det skal hedde sex. Altså alt hedder jo faktisk sex. Altså mere, ikke det der med at være i sengen og in and out, men berøring, intimitet og mærke hinandens hud. Åndedrætten gør, at I kan mærke, at I er tættere på hinanden. Det skaber lysten. Det skaber kontakt imellem jer to. Uden ord. Bare ved at være og mærke. Du har taget skridtet, fordi du savner ham. Så nu kan du møde ham på en kærlig måde. Lad være med at brokke. Drop det. Det hjælper jo ikke. Han trækker sig jo, når du brokker. Og det sidste, jeg vil sige, søg hjælp. Jeg ved godt, din mand ikke vil. Det er helt fint. Men hvis han virkelig har viljen til at løse det her problem, så er han nødt til at finde ud af, hvordan han skal løse det her problem. Og søge noget hjælp på en eller anden måde. Det er jo et fælles problem, som I er nødt til at løse sammen. Og den anden mulighed er, at du får hjælp, går til samtaler selv, får nogle redskaber, som du tager med hjem og bygger videre på. Men det bedste er, hvis I begge to får redskaber. Fordi han har også nogle mønstre indeni, som der skal laves om på. Jeg ville ønske, at jeg kunne trylle, så det hele bare forsvandt, at der ikke var noget, der hed mindre sexlyst og mindre. Det hele var væk. Alle har lige lyst, og alt var godt. Det kan jeg ikke. Men jeg kan sige, det findes årsager til lav sexlyst og løsninger. Så det er også vigtigt at huske. Også for mænd med deres sexlyst. Så held og lykke. Hej.